et godt landskab for mig, det er et landskab, som er karakteristisk for det sted, hvor man er. Altså repræsenterer nogle af de ting, som er typisk er i den egen. Det er et godt landskab for mig, at de står tydeligt frem på en eller anden måde. Jamen det, jeg leder efter landskabet, det er jo præcis de karakteristika, som er i det her landskab. Og det skal ikke være for mange, det skal være nogle få elementer. Så det er en meget væsentlig del af mit fotografi, det er det at finde essensen og kondensere det ned til noget helt enkelt. Jeg arbejder helt bevidst med stemninger. Ikke sådan, så jeg vil føre folk nogle steder hen, men jeg vil godt have folk til at finde en stemning. Jeg er meget optaget af haiku-dækning. Og haiku-dækning, det er jo karakteriseret ved, det er jo tre små linjer, 17 stavelser, hvor man så udtrykker noget i øjeblikket, altså i nuet, og samtidig noget, som vækker nogle følelser. Og der vil jeg meget gerne have, at man kan drage en parallel til det i mine billeder. Ligesom at man ser dette øjeblik, som måske, hvor man trækker tiden lidt ud af det, og hvor man så kan fordybe sig og finde sine egne ting. Sådan vil jeg simpelthen meget gerne have, at folk får den oplevelse, når de ser nogle af mine billeder. Men wetplate er en af de allra første fototeknikkerne fra midten af 1800-tallet. Det er en vådteknik, wetplate, vådplädeteknik. Jag lägger själv sölv på pläderna för exempel. Och så stoppar jag bilden i en kassett och så tar jag bilden och så framkallar jag direkt efteråt. Jag framkallar ut i marken, jag har alltid mitt mörkerkammare med mig och jag har alltid vann med. För det att bilden må icke törra, jag har 7 minuter på mig från det jag lägger sölv på pläden till det att den ska vara framkallad. Jag syns att wetplate ger en otrolig närvaro. Alltså jag känner som fotograf att jag har mer kontakt med den jag tar en bild av än andra gånger. Och det kräver också den där koncentrationen från båda parter. Man ska snacka gott samman för att det ska bli en god bild. Det sker något i folks hjärna när de kikar på mina bilder. De vet inte riktigt vad de ser. De kan gott se att den är modern, men alligevel är den gammal. Och de blir lite sådär, de ger sig ut på en tidsreise. Alltså tiden står lite stilla i det där. Det blir liksom små tidskapslar, kan man säga. Jeg har valgt at skrive digte til billederne, fordi jeg tænker nogle gange, at der nogle gange kan være lidt for mange ord i forhold til kunst. Hvis man en gang imellem kan det godt virke, som om man kan tale og forklare for meget i forhold til at få folk til selv at aflæse, hvad der i bund og grund sker i billedet, og hvad der egentlig får følelser frem i folk. Jeg synes egentlig, det skal være op til folk selv, hvad det er, der sker. Jeg har skrevet digtene i forhold til nogle tanker, jeg har haft i nuet om hverdagen og livet, og livet med min familie og det, der opstår i mødet med mennesker og dem, man omgås med. Det er simpelthen tanken, at man kan tage fra digtene og kigge på billederne og så kombinere det selv eller helt hver en smule. Men nok. Det blæser. Genkender rutinen. Genkender mig selv. Dagen, der larmer. Vinden, der letter. Som damp fra en kedel. Så rigtigt. Så forkert. Finder en årsag. Åbner en dør. Projektet hedder Tiden for i morgen. Og det handler om den tid, der er nu. Lige nu og her. Og indtil i morgen. Den springer egentlig ud af tanken omkring, at alting er foranderligt, og vi ændrer os. Det, der har lige nu, er forandret i morgen. Og nogle gange, så kan vi godt savne hverdagen, når vi får den en lille bitte smule på afstand. Så det er derfor, at det hedder Tiden for i morgen. Altså det med at lægge billeder sammen, det handler, det har været sådan en rejse for mig. Det har været noget med at rejse tilbage til nogle af de steder, jeg har været.
Altså billeder, de fastfryser et øjeblik. Men når du husker tilbage på noget, du har set, eller et sted, du har været, så er det ikke sådan det her enkelte, bare udskårende moment af et sted. Så blander tingene sig. Så de billeder, du har i dit hoved, ser anderledes ud end de billeder, som du måske har liggende på dit kamera. Så altså, det, du kan sige, det er ikke så meget det konkrete landskab eller det konkrete sted, men det er oplevelsen af det sted eller den rejse. Så det kan jo godt være flere steder på én gang, som du husker, og det blander sig sammen. Ikke? Så for mig har det lige så meget været noget med at finde tilbage til nogle stemninger, finde tilbage til oplevelsen af det sted, jeg var. Så på en måde så har jeg malet de oplevelser frem i mine billeder. Jeg har malet de stemninger frem, som jeg fandt, mens jeg rejste der. Jeg synes, tomrum er fascinerende. Altså det der med, at hvis der kommer et menneske ind i rummet, så tager det al opmærksomhed. Og det vil sige, at rummets kvalitet får slet ikke lov til at bolde sig. Når det er tomt, så synes jeg, at rum har rigtig mange kvaliteter. Det er rigtig spændende. Ligesom arkitektur er spændende. Så er det også så spændende at arbejde med, hvordan elementerne kan spille sammen, og hvordan lyset kan arbejde og sådan ting. Og det er godt lide. Jeg blev meget inspireret jo af, som jeg tror, jeg fortæller om Hammershøi og hans interiørbilleder, som er jo tomrum. De fleste anmelder, så er der i hvert fald en rygbind kvinde. Man ser i hvert fald aldrig et ansigt i hans interiørbilleder. Og det inspirerede mig til at gå i gang med det her. Og det, der også inspirerede mig ved Hammershøi, det var, at da jeg begyndte at studere ham nærmere, så fandt jeg ud af, at de billeder, han maler, det er slet ikke lige med, hvordan rummet har set ud. Han har simpelthen fjernet ting, og han har tilføjet ting, og han har beskåret anderledes, og helt sæt manipuleret, så han får sit egen rum. Han har også manipuleret lyset. Og det gav mig ligesom den der frihed til at tænke, jeg tror sgu, jeg mere vil tænke som en maler, end som fotograf, når jeg skal arbejde med de her rum. Når jeg tager et billede, så går jeg hjem og begynder at kigge på det, så bliver det sådan en dialog mellem billedet og mig. Ligesom siger, så synes jeg, at ligesom det felt kalder på en farve, eller det felt kalder på at blive duset ned, eller det er tit faktisk, at jeg har fået for mange farver på, så jeg duser hele billedet ned bagefter, igen, fordi det kan også blive for meget. Men det er meget forskelligt fra Hammershøi.